Velkommen til regelforklaringen på Heritage Heroes normaludgaven. Normaludgaven er et kortspil alle mod alle, hvor alle sidder med verdenshavsteder, og over fire runder skal man vurdere blandt andet alder, geografisk placering, afstand til København, og så hvilket verdenshavssted man vil redde, og hvilket man vil destruere. I Heritage Heroes er der fire typer af kort. Der er missionskort, som er verdenshavsstederne. Der er stemmekort, som enten er et redningskort, der er blåt, eller et trusselskort, der er rødt. Der er rollekort, som enten er mennesker, eller de røde naturkræfter. Og til sidst er der evnekortene, som er grønne. I normaludgaven af Heritage Heroes starter man med at give hver spiller fire missionskort, og vi kan spille 2-10 spillere. Man giver kortene med billedsiden opad til hver spiller sådan her. Har man gjort det, trækker man til slut et startkort, som ligger på midten af bordet og vender det rundt. Så er I klar til første runde. Nu starter spilleren til venstre for kortgiveren, og spilleren har nu to valgmuligheder. Nu gælder det om at starte forskellige rækker af kontinenter. Så vi har for eksempel Taj Mahal, og rækken her siger så, at det her kommer til at være Asian-rækken. Så snart en spiller har lagt et missionskort ud på bordet, vendes kortet rundt, og der kontrolleres, om selve kortet ligger i den pågældende kontinent. Er det korrekt, bliver kortet selvfølgelig liggende. Er det forkert, så tager kortet tilbage. Det bliver smidt ud, og man trækker et nyt kort fra bunken. Er der ikke flere kort fra bunken, så må spilleren tage et valgfrit kort fra en anden spiller. Sådan fortsætter runderne, indtil en spiller kommer med alle sine kort, og dermed har vundet runden. I anden runde gælder om at gætte afstanden til København. Man starter med samme opstilling som før, lægger et startkort ud i midten og vender det. Nu er det første spillers tur, og spilleren skal så tage et af sine kort og ligge enten til venstre eller højre for startkortet. Tror du, at din verdensafsted ligger tættere på København end startkortet, placerer du kortet til venstre. Tror du, at det ligger længere fra København end startkortet, placerer du kortet til højre. Jeg vælger i det her tilfælde at spille Kejserligt Palads i Beijing og gætter på, at det ligger længere væk end Persepolis i forhold til København. Jeg ligger, vender, kontrollerer, og det var korrekt 7.200 km. Er placeringen af kortet korrekt, bliver kortet selvfølgelig liggende på bordet. Er placeringen forkert, skal der enten trækkes et nyt kort fra bunken, eller man trækker et kort fra en valgfri spiller. Sådan fortsætter runderne, indtil en spiller er kommet ind med alle sine kort, og dermed har vundet runden. I tredje runde gælder det om at gætte alderen på verdensarvstederne. Man har samme opsætning som før. Man lægger startkortet i midten og vennerne, så man kan se dens alder. Og så gælder det for spillerne om at enten gætte på, tror man sine verdensarvsteder er yngre eller ældre end startkortet. Er det yngre, placerer man kortene til venstre. Er det ældre, placerer man kortene til højre. Lad os tage et Sumatras regnskov. Jeg gætter på, at det er ældre end 518 før Kristus. Jeg lægger det op, vender, kontrollerer, og Sumatras regnskov er rigtig gammel, så placeringen er korrekt. Var placeringen ikke korrekt, igen udgår kortet af spillet. Du trækker et nyt fra bunken eller fra en valgfri spiller. Sådan fortsætter runderne, indtil en spiller kommer ind med alle sine kort. I den fjerde og afsluttende runde, kaldet Riv eller Red, skal alle spillere vurdere, om de vil redde eller ødelægge verdensarvstederne på bordet. Rækken af verdensarvsteder bliver liggende fra forrige runde, og hver spiller får to stemmekort, det blå og det røde. Hver stemmer skal nu efter tur stemme med sine stemmekort, hvilket af verdensarvstederne på bordet de gerne vil redde, og hvorfor de gerne vil ødelægge. Når alle spillere har brugt deres to stemmekort, tæller man op. Er der flertal af røde kort på et verdensarvssted, er kortet truet og går videre til næste runde. Er der flertal af blå kort, er kortet reddet og udgår af spillet og kan ikke blive destrueret den her runde. Det samme gælder for kort, der ikke har stemmer. Til gengæld er der uafgjort, trækker man et tilfældigt stemmekort, som afgør kortets skæbne. De truede missionskort skal nu stemmes om igen, så man gentager samme procedure, indtil der kun er et kort tilbage, der har fået flest røde stemmer. Dette kort skal nu destrueres, det vil sige, at I river til første linje på kortet. Så snart et missionskort får sit sidste riv, så bliver kortet revet helt over. Kortet udgår dermed af spillet permanent. Det var regelforklaringen til Heritage Heroes. Jeg håber, at I får nogle fantastiske stunder med spillet. Og husk, bluff, snyd, snak og spil. Det skal være sjovt at lære.